Hallo. Og starten her til en svensk rytter, og der er kun svenske rytter tilbage i den klasse, som er safe to say, at Sverige den her lille klasse. Lad os se, om det her er den her chance stemme, hvis nu også der er ud af hende. 69,26 er kunne for at få førstepladsen. Thank you.